Henrik dog. Jamen, hvad laver du? Danser. Kobberbryllup. Jamen, den er da helt... Den er helt galt med ham. Vi må gøre noget. Vi ringer til en ven. Ja, hej. Hej Jens, det er Christian. Ja, nede fra Ekodalshuset jo. Hej Christian. Har han problemer? Det vil da være, altså det er helt galt. Vi har en kollega, Knud Henrik. Han har kobberbryllup på lørdag, og han øver sig at danse. Og det er så slemt, så der kom nogen for at redde ham. De troede, han var ved at dø. Den er helt galt. Du må komme og lære ham at danse. Med brudevand? Det ved jeg sgu ikke rigtigt, fordi jeg er på ferie med min familie. Det gør jeg normalt ikke, det her. Men okay, altså hvis du siger, når det er så slemt, så send ham ud, så hjælper ham. Giver du kakao? Jo, vi snakkes. Hej ven. Hvad hedder dig? Hvad skal du se? Når du nu har lige tænkt på, hvor høj man egentlig er. Ja. Hvor høj er du? 71. Det kan jeg ikke se. Sådan der! Så sætter vi ham der. Der skal den blive. Ja. Når jeg slipper, så bliver den der. Ja. Ej, hvor er det der. Kæft, sætter her. Sådan der. Nu leger jeg et dame. Det her skal ikke for evigt. Nej. Så, og så er du klar med din højre fod frem. Ja. Frem. Til siden og samle. Oj, tilbage på venstre. Tilbage til siden og samle. Hold på højre. Hold højre! Da, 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 da. Jeg holder dig! En gang til. Kæft, den er stærk. Tilbage på venstre. Ja! Åh, min dame!